nu er det jo snart nytår, og så er det jo, jeg tænker, at vi skal have lidt fest og farver. Lidt fyrværkeri, lidt show-off, lidt sjov. Og det, jeg egentlig tænker, skal se på, det er nogle lidt sådan sjove, sådan flashy ting, man kan lave. Jeg spiller lige et par stykker af dem her. Jeg gennemgår dem relativt hurtigt, de er ret simple. Det, der er kunsten i dem, det er at få dem til at lyde af noget, og til at få dem op i fart. Det første, det er egentlig bare ganske simpelt og lyder sådan her. Sådan nogenlunde medium tempo. Og består egentlig bare af, det er egentlig bare et dobbeltslag, hvor de to første slag bliver taget af højre hånd, først på gulvtamme, dernæst på hi-hat, det vil sige to storsomslag, og dernæst venstre hånd. Og det er det. Man kan variere den sådan, at den rytmisk siger anderledes. Her har vi jo første slag på gulvtammen. Man kan starte den sådan, at det første slag på gulvtammen bliver sådan ligesom optakten. Det vil sige, at vi siger... Eller det vil sige, at hvis man permuterer den, så er det første slag egentlig hi-hat-slaget. Og så videre. Det er en mulighed. En anden mulighed, det er at gøre den en lille smule simplere, så man får lidt mindre travlt. Og det handler også om en lille tempo, man gerne vil spille den i. Hvis man fx siger sådan her i stedet for. Langsomt. Så passer det med trioler, og så handler det jo igen om, hvor hurtigt man kan få sin højre fod til at arbejde i trioler. Udfordringen er lidt, at når man sidder og fægter sådan rundt, så mister man en lille smule balancen. Så hvis du bruger hele op, så kan det godt være, at man sådan... Derfor kan det godt gå lidt ud over farten på en storsrum. Hvis man nu gerne vil skrue den lidt op til et lidt højere niveau og være lidt mere ambitiøs, så kan man jo spille noget af det samme lig bare i femgrupperet 16-dele. Hvis du ikke er fortrolig med det, så, eller den rytmiske figur, så er der sikkert masser at finde om det på YouTube og andre steder. Med det, der mener jeg den gruppe, der lyder sådan her i 16-dele. Man kan tage det, vi lige har spillet, og så lave det med grupper af 5. Det vil sige, at man har... En sidste, jeg tænker, man lige kan se på, det er den, der ser sådan her ud. Ja, den er lidt tricky at spille. I hvert fald, hvis man har fartambitioner. Den er meget, meget simpel. Højre hånd, store tromme. Højre hånd, store tromme. Nøjagtigt det samme gentages med venstre hånd. Og så kører man det bare det i ring. Den kan også spilles trivialiseret, som vi siger.
var det jo nytår. Så, men god fornøjelse med det. Der er rigtig, rigtig mange andre kombinationsmuligheder end det her. Man kan sikkert google masser af den slags. Men jeg håber, det var det. Og så sige godt nytår, og vi ses måske igen. Ja, hej!